Ganski Productions. Ja. Mamacita. Mamacita kom for sent igen. Monster i tasken, eyeliner. De siger ord, jeg læser, men vi ved det kan. Hun laver mere TikTok, end hun laver dans. Mamacita, fuck gay med dig. Mamacita, ey. Danser mærkeligt til ukendt. Spotify, alle drengene prøver ingen ved. Hvorfor hun ghoster der, men der skriver hey torsdag. Mamacita er det cool joke. Hvad? Min ven på fest til sin første syg. Men bilen gik i stå ved Netto-Bro. Nu kommer han rundt og siger, at det var helt fantastisk. Men Mamacita griner på, du er autistisk. Mamacita. Mamacita, ey. Hun danser mærkeligt til ukendt. Spotify. Alle drengene prøver. Ja, de prøver. Ingen ved, hvorfor den går starter man den. Og skriver hey, talk til Mamacita. Hun er bare lidt given til at spille. Waller man. Hun vil have en bad boy med 11, men ender med en fyr, der spiller FIFA. I fredagsnap score høj min karakter helt low. Lad os sige at sæt jer ned. Vi siger nej, bro. The Goon Squad. Yeah. Mamacita, ey. Hun danser mærkeligt til ukendt Spotify. Alle drengene prøver, ingen ved hvorfor. Hun ghoster der mand der skriver hey torsdag. Hey om torsdag. Mamacita er lidt goon joke. Hun er lidt goon joke. The Goon Squad. Ja, min ven prøvede flex i sin kaffesø. Men bilen gik i stå ved Netto-Bro. Nu går han rundt og siger, det var helt bevidst. Men Mamacita griner, du er autist.